Halløjsa alle sammen. Velkommen til den her video. I dag skal vi spille inde på Minecraft. Og som I kan se herude ved pengene, så har jeg fået tjent lidt. Og heroppe, det er for at rank op til B. Men ikke i den rigtige mine, den med sten og sådan noget. Vi tager en ironøkse. Ironøkse eller hvad den hedder. Nå, lad os gå her ind og få os noget. Det er det eneste for en enchante. Lad os lige se, hvor meget man kan sælge det her for. Okay. Det var da ikke så meget. Jeg glemte at se, hvor meget man kan sælge for loksene. Og så bliver priser. Ej, hvor spændende. Vi skal lige huske et svært til næste gang. Der er Mikkel og Emil. Hvem er så bagved? Sådan. Så kigger du på mig. Jo, Emil kigger på mig. Og nu kigger Mikkel på mig. 4. Kun. Og det der er ikke Brian. Okay, han kunne så godt slå mig der. Ja, han gik. Biblioteket. Nå, ja, det er Mikkel igen. Nå. Shit. Okay. Vi nøjes bare med en guld. 2. Du får. Okay, guld. Tjek på den var der. No. Øj. Jeg kan ikke have det her. Du får det. Lad os se. Guld igen. Mærkeligt. Jeg tager bliksen. Her. Sådan. Så kan vi også høste. Og skal vi ikke hellere dræbe jo. Lad os tage noget herfra. Så skal vi lige skråstreges. Spænd. Sådan. Aha. Men lige, jeg skal lige se. Shit. Okay, er der nogen saver på? Hvis der ikke nogen saver på. I hvert fald ikke lige, hvad jeg kan se. Nå. Og så til der på. Så venter vi selvfølgelig bare. Bare hold på. Det var meget. No. Ikke hen til vagtbunden. Nej, helt ærligt. Der skal jeg i hvert fald ikke hen. Tør du ikke at kæmpe som en mand?
døde. Vi er fucking døde. Jeg er også mega dårlig til PvP. Vi er fucking døde. Bare han var en diamant. Og en px. Og en hakke. Den kom ham derude. Holy fuck. Løb. Øj. Helt ærligt. Så går vi da bare ned og får solgt noget brød. Så det er en god idé. Men først høster vi. Så den der. Okay, lad os se om det. Okay, det er groet. Hvorfor prøver alle sådan sit? Det er mærkeligt. Hvad sker der? Håber det holdt op. Nå. Var der noget, som der ikke var? Så, eller hvad det hedder? Niks. Se der diamanten. Vi skal lige få solgt det der. Det der, hvor kan man sælge det hen lige meget. Man kan købe det. Så burde man også kunne sælge det. Der har vi brød. Der har vi brød. Nå. Og jeg venter, og jeg venter, og jeg venter. Vent lige. Lad os lige prøve noget. 5 sekunder. Sådan, det virkede. Endelig. Okay, vi skal være meget forsigtige her. Okay.
Vi skal ikke være særlig forsigtige nu. Det er godt. Så skal vi være forsigtige. Det er ikke noget, der følger efter os. Vel. Niks. Overhovedet ikke. I burde have taget noget mad med. Okay, godt. Øj. Men vi tjener da fint på det. Lidt. Vi har næsten tjent kassen. Ej, hvor vildt. Nå. Så. Og vi har skudt kassen. Nå. Stone and got nearly glowing, more glow. Lad os se, hvor hurtigt vi kan løbe. Den efter mig. X. Okay, det var lidt sent. Den efter mig. X. Jo, det var han. Igen, lad os se. Han er. Løb. Jo, der kommer han. Han kan ikke fange os. Han kan ikke fange os. Han var lidt forvirret. Han kan ikke fange os. Nej, han kan ikke fange os. Han kan ikke fange os. Nej, han kan ikke fange os. Han kan ikke fange os. Kom nu, bot. Lad os få ham. Lapis. Det kunne jeg godt bruge. Hvordan ser han ud? Det er lækker. Fuck. Og så skal vi dø. Vel. Lad os se. Kan han fange os? Han kan ikke fange os. Han kan ikke fange os. Så døde vi. Nå. Jeg vil gerne sige rigtig mange tak for at I så med. Smid et like og subscribe og alt det der. Vi ses!